Thank you.
Thank you.
og imellem? Vi har været 77, 78, 80 eller sådan noget. Hvor mange kærester når I? Mange, oh, mange, oh, mange. Det gjorde vi. Er I nogen sammen? Ja. Nej, det havde vi ikke. Nej, vi havde ikke nogen kærester sammen, men vi kunne måske godt lide de samme fyre alligevel. Det tror jeg også. Nej. Nej, det er ikke hans kæreste. Nej, det er hans kæreste. Hold da kæft, det er lige der ikke, der har lidt oprør i. Her er mine to discounger. Sammen med Søren, så lavede de diskotek i 90'erne. Og I startede med hvad? At gøre rent. Det hele rent. Jeg kan ikke arbejde, når det er rent. Man bliver medlem. Vi har fået en blues, og man fik en blues. Vi har blivet medlem, så det var skide godt. Det var let at blive medlem af Langenæs Kirkens Ungdomsklub. Det er den bedste